Hej venner. Jeg vil gerne fortælle lidt om den nye serie, som hedder Mennesker vs. Zombies. Mig og Ricardo og måske nogle andre skal være med til at lave filmen. De kan lave Boyet og The Krelldal. Det startede sådan her. En helt normal dag. Mennesker var mennesker. Katte var katte. Fugle var fugle. Biler var biler. Men en dag gik en hjemløs mand over til et sted, hvor der var giftigt affald. Han var desperat og var døende, fordi han ikke haft noget mad i rigtig lang tid. Han vidste ikke, det var giftigt affald, så han spiste det. Og ja, han begyndte at få det dårligt, og ja, han blev virkelig dårlig, så han gik over til mennesker og spurgte om mad og sagde, at han var ved at dø. Ja, og det gjorde sig ingen, så det skrev han bare væk. Og så på et tidspunkt, så gik han over vejen, og så kom der en bil og kørte ham ned. Så fløj han op i luften, landede ned. Han fløj som en fugl, men landede ned på jorden som en sten. Så kom der en mand. Her, er du okay, er du okay? Og så da den hjemløse mand kiggede på ham, var han en zombie. Så han kom og bed manden, og så råbte han, aah! Og hans børn var i bilen og bagsædet, og de råbte, far! Og konen sad på forsædet, og alle skreg, og så blev manden også en zombie. Og så gik de to, den hjemløse mand og manden, som vi bare kalder Karl og den hjemløse mand, løb efter de andre uskyldige mennesker og gjorde dem zombier. Men politiet kom heldigvis ikke i tide og skød Karl og den hjemløse mand. Men de andre mennesker, som løb, var også zombier. Og det spredte sig ud over hele verden. Så alle mennesker blev næsten zombier. Ja, okay, ikke alle mennesker. Og det er der, vi kommer til mig og Ricardo. Og måske nogle andre mennesker rundt i landet. Men mig og Ricardo var en af dem. Jeg var hjemme hos mig selv. Men min familie, det var blevet zombier. Så jeg gik ud. Jeg tog min cykel så hurtigt jeg kunne over til Ricardo. Så var de der røget. Men Ricardo havde rigtig Clyde. Han havde rigtig Clyde. Og så det skete det. Og så Clyde. Jeg gik hjem til Clyde, og han havde våben og det hele. Han havde våben og det hele, og vi kunne skyde dem alle. Men det var ikke så godt, fordi ja, våben og næsten hele verden mod os to, kunne vi ikke klare det, så vi var nødt til at overleve det. Men så havde vi ikke med mad og ikke strøm i det der hus, hvor vi boede i. Og vi var nødt til at flytte et sted hen, men ikke andre steder end der, hvor vi bare zombier. Og så har vi ikke pludselig mere motion, og så gik vi back to back og skød dem alle. Men så på et tidspunkt, så blev vi bit. Ja. Så var det på mig tilbage mod hele verden. Hele verden mod mig, ja. Så min Carlo var blevet en zombie. Jeg var nødt til at slå ham ihjel og lede efter hjælp. Og det var svært. Så det var svært, så jeg kiggede der Ricardo, du må ikke dø. Men så kom han bagfra og prøvede at bide mig, mens jeg lavede den her. Så slænger han lige der. Og så døde han. Jeg blev selvfølgelig meget ked af det, men jeg kunne ikke nok græde, fordi han lå på jorden. Der var zombier rundt om mig. Så jeg tog lige sådan sidste slags pistol og skød manden som jeg blev. Og så der var et lille hul, jeg kunne løbe igennem. Vi blev igennem. Tog en cykel, som var der på vejen. Og så cyklede jeg væk. Ja. Så cyklede jeg væk, cyklede. Og så hvad? Nå, er det tid til reklamer? Okay. Ja, hvor kom jeg fra? Nå ja. Det lød lykkeligt, det er stadig sende.